Hej, det er Sten Og Mia. fra Klarskov Frugt. Vi er blevet nomineret i de top 50 farmers, og vil bare lige fortælle lidt om os selv. Vi har ikke tidligere haft med landbrug at gøre, men i 2021 så købte vi en plantage med æbler og pæretræer. Plantagen ligger ca. 100 km vest for København, ud mod Storebælt. Plantagen brugte vi tid på at lægge om til økologisk, hvor vi synes, det gav mest mening for os at fremme biodiversiteten og gøre noget godt for naturen. Måden vi dyrker det på her er regenerativt, fordi vi forstyrrer jorden mest muligt, så vi får mest muligt mikroliv. I dag er vi så blevet certificeret økologisk, men stadigvæk benytter vi os af den regenerative dyrkningsmetode. Plantagen består af 4.000 træer, hvor det er fordelt mellem æbler og pærer. Vi har valgt ikke at udskifte træerne, selvom de er plantet i 1990'erne. Så har vi valgt at prøve at beholde dem og se, om vi ved at hjælpe dem kan få et okay udbytte ud af dem. I en almindelig plantage vil man udskifte træerne cirka hver 10. år, men det synes vi ikke giver mening. Så nu prøver vi på den regenerative måde. Vi har valgt ikke at pløje og fræse. Vi klipper simpelthen træerne og klipper græsset og lader det formulde, så det bliver en del af økosystemet i selve plantagen. Og vi kan se, at ved at vi den recirkulering, vi laver i plantagen, kan vi se, at der er meget mere mikroliv. Der er mange flere vilde små fugle, og vi har, foruden vi selv har bistader, så er der mange flere vilde bier og insekter og brunbasser. Og en del af vores nyttedyr, de får bedre levevilkår, så vi på den måde får skabt en balance i frugtplantagen. Vi har også høns til at hjælpe os med plantagen, og vi kan se, at det virkelig gør noget godt for plantagen. Så vi ser måske lidt mere ind i at skulle øge lidt på hønsebeholdningen. Når vi høster frugten i efteråret her i plantagen, så bruger vi ikke maskiner. Vi høster nænsomt, og det gør vi ved at plukke al frugten med hænderne. Vi høster fra august og til november måned, og er ude faktisk hver dag at høste. Det vi høster, det sælger vi primært på grøntmarkeder, hvor vi sælger direkte til slutbrugeren. Og så sælger vi også lidt af frugten til nogle mindre bagerier og caféer, som laver kager og andre lækre ting ud af det. Derudover så får vi også produceret noget most, vi producerer noget is, og vi producerer noget cider.